hvad så efter Royal Run? Tidt så kan man jo få sådan en lidt flad fornemmelse, når man har nået sit mål, har gjort det, man kunne, og ligesom, hvad så? Mit bedste råd vil selvfølgelig være, at du sætter dig et nyt mål. Og for nogen vil det være at løbe en længere distance. Det kan være, at man tænker, okay, men det kan være, at jeg skal tilmelde mig et etageløbet 13 km, eller en 15 km, eller måske endda en halvmaraton. Sæt sig selv et nyt mål, det giver også en ny dimension på løbetræningen. Lige pludselig så bliver de her 10 km ikke uoverstigelige, fordi at man træner frem mod for eksempel at skulle løbe en 15 km. Det kan også være, at du vil forfine din 10 km, prøve at løbe endnu hurtigere. Det kan også være, at du har fundet ud af, at du er en løber, der er sådan en hurtig type, og måske endda vil prøve at gå ned i distance, prøve at løbe en 5 km, eller prøve at træne dig op til at løbe en lynhurtig mile. Der er mange muligheder, men det vigtige er, når du har løbet Royal Run, at gå ud og sætte dig et nyt mål.